Vi byder velkommen til Race of Dalmose. Vi har bilerne klar på startlinjen. 3, 2, 1, kør! Vi har rød bil, gul bil afventer. Gul bil afventer. Hvor bliver den af? Har den startproblemer? Den må måske have et lille hjælpepuff. Vi har gul bil i gang. Vi har rød bil i gang. Der bliver givet fuld gas. De ligger side om side. Rød bil ser ud til at have prøvet motorproblemer. Gul bil overhaler. Rød bil får igen fart i bilen. Sæt den lidt mere ned, så vi kan se meget tæt på. Hvem ligger først? Rød bil kom først der. Gul bil bagefter. Jeg prøver at sætte den her. De ligger side om side. Det er meget, meget tæt. Hvem vinder? Hvem vinder? Vi kigger lige op på chaufføren. Han er meget koncentreret. Men hvem vinder? Det er svært at sige. Det ligger... vi har haft et styrt. Rød bil styrtet. Er der sket noget? Er der sket noget? Nej, det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Rød bil bliver sat på forkert bane. Der er vild panik. Tilbage på fjernbetjeningen. Vi har rød bil tilbage igen i løbet. Rød bil kæmper for indad for at fange gul bil. Og der får gul bil motorstop. Hvad sker der? Hvad sker der? Rød bil fortsætter. Gul bil skal vist have et lille hjælpepuff. Rød bil stopper op og spørger, er der noget galt, gul bil? Nej, men du prøver din puff. Jeg er færdig. Gul bil har simpelthen vundet. Rød bil er sørgeligt kommet bagefter på grund af morfarkørsel. Nej, og der får vi rød bil i mål. Kun 3 omgange efter. Vi får kølet hele motoren og det hele af, så er vi også klar til at modtage rød bil. Vi siger tak for et godt race.